Du vil dække bandagen, og det vil være vanskeligt at få adgang til, før du lægger bandager på. Det anbefales at vurdere bandagen for at sikre, at den er sikker og for at bekræfte, at du ikke har nogen lækager eller umiddelbar risiko for lækager. Når bandagens vedhæftning er bekræftet, sættes pumpen på pause, og de grønne konnektorer frakobles. Sørg for, at vakuumet er afbrudt. Anbring nu kompressionsbandagen, som du plejer, og sørg for at føre den ind under slangen. Det er i orden at bandagere over toppen af porten, men slangen skal altid holdes over kompressionsbandagen for at undgå risiko for trykskader. Når du er færdig med at bandagere, skal du afslutte bandagen igen og starte pumpen for at genetablere den negative trykbehandling.